Nej. Nej. Så, det var fandme fedt gjort, det der, mand. Hold da kæft, det er så sejt ud, mand. Hold da kæft. Gå over til dig selv. Hey, se på mig, mand. Gå over til dig selv nu. Ja, så tager du din telefon, så går du over til dig selv. Det er godt, vi kommer hjem. Stoppet. Hvad synes du om det, der lige er sket nu? Det er utroligt, hva'? Jeg synes ikke, det er godt. Men vi synes stoppet. Vi hjalp dem. Jamen, det er rigtigt. Og det er jeg glad for. Så går vi over, så følger jeg over, for du får. Så I, hvor fedt han lige tog fat i ham, og så bare kylte ham, mand. Kæft, det var sejt, mand. Hvad? Altså, vi begrænser os til The Move. Min eneste fascination skyldes simpelthen bevægelsen, da han tog fat i ham. Det er fra et rent kampteknisk synspunkt. Alt det politiske, der ligger bag, det blander jeg mig helt udenom. Så du er en slattenrøv ligesom alle andre? Nej, jeg kan da godt tæve dig, hvis det er. Du kan tæve mig, det vil jeg da godt. Og det er du stolt af? Nej, overhovedet ikke. Men du er hurtigt til at sige det. Jamen, det er jo derfor, du står og håner mig. Nej, for du står og håner mig på det der niveau der. Hvorfor det? Men det gør du da. Jeg snakker bare på det mest menneskelige niveau. Nå, jamen, på det menneskelige niveau så jeg, du ved, hvad der lignede sådan en konflikt. Det er vi enige om. Vi fik stoppet. Tog Tommy fra ham, Vi fik stoppet. Ja. Han er taget hjem. Ja, og folk fik det stoppet. Og alt er godt. Ja, men processen, han tror lidt, faktisk. Ja, der er ikke noget der. Men er alt ikke godt? Bare sige, at alt er godt. Nej. Det er det her latterlige ignorans. Som ikke fatter sammenhæng mellem mennesker, der prøver at gå så klog på en lille ting. De er så gode. Jo, jeg Det er som regel dem, der skriver bøger om det, som ingen vil læse. Stoppe lortet. De smadrede lortet. Og Ja, for de fik smadrede styr på lortet. det, stille og roligt. Vi kom stille og roligt for stoppe det. Og de kører sidst. Roligt. Uden slåskampe. Sådan er det. Det synes jeg er godt. Vi kom hjem. Vi kom til musik hjem og stoppede. Kørte ned. Det er nemlig rigtigt.